Det er skønt at se jer alle sammen. Jeg fik jo en anledning til at lige komme over og besøge jer. Og som der blev sagt, så er jeg præst i Blåhøj Kirke der sammen med Morten. Og jeg har også haft min rødder på Bethesda, hvis der er nogen af jer, der kender det her center for kristen hjælpecenter for stofmisbrugere, som hedder Bethesda. Og jeg kommer egentlig oprindeligt fra Aalborg. Og jeg kommer til tro på Jesus i forbindelse med nogen, der inviterer mig med til et møde ligesom det her. Og det var sådan helt fremmed for mig og ukendt. Men jeg havde bare sådan en fornemmelse af, der er noget her, som jeg har desperat brug for. Og jeg tager imod det. Og på grund af mit liv på det tidspunkt, som mange af mine venner havde involveret sig i et misbrug, så kommer jeg på Bethesda. Og der er jeg faktisk i 10 år. Så det blev en stor periode i mit liv. Og noget af det, der virkelig blev grundlæggende for mig. Jeg lærte Jesus godt at kende, og jeg slap ud af alle de her forviklinger, som mit liv det havde forårsaget, og begyndte et helt nyt liv med Jesus. Og det er godt stykke over 30 år siden nu, at jeg kom ud af det her misbrug, og kom ind og kom til tro på Jesus, og begyndte at vandre sammen med ham. Og det er jo sådan, at der er også noget af det, jeg gerne vil ind på her i formiddag, det er, at det er på den ene side ganske uforståeligt, og tro på Jesus. Og så på den anden side, så er det sådan herinde, meget forståeligt. Noget, som oven i købet kan bringe en fred, og vished, og styrke. Og så alligevel, så er det noget, der rækker langt ud over det, vi sådan rigtig, rigtig forstår. Og sådan var det også, altså, sådan var det helt fra dag 1 af, også for Jesus. Og hvis vi læser i Matteus evangeliet, som eksempel i det 13. kapitel, så står der nemlig det her omkring Jesus, at der står der fra det 53. 20. kapitel, der står der, da Jesus var færdig med at fortælle disse lignelser, gik han bort derfra, og han kom til sin hjemby og underviste dem i synagogen, og de blev slået af stor forundring, og spurgte, hvorfra kommer den visdom og kraft til at gøre mægtige gerninger? Er det ikke tømmermandens søn? Hedder hans mor ikke Maria, hans brødre Jakob og Josef, Simon, Judas? Bor alle hans søstre ikke her hos os? Hvor har han så alt det fra? Og de blev forarvet på ham. Men Jesus sagde til dem, en profet er ikke miskendt, undtagen i sin hjemby og i sit hus. Og han gjorde ikke mange mægtige gerninger på grund af deres vantro. Og Jesus, han var i sit eget hus, og de troede ikke på ham, fordi det var så uforståeligt for dem. Og derfor siger de, var han ikke tømmermandens søn? Vi kender jo hans brødre. Og der står, at ikke engang hans brødre rigtig kunne tro på det. Og jeg ved så heller ikke rigtig, hvordan I ville have haft det, hvis I havde haft en sådan halvbror, som det jo var. Fordi at det var sådan et fuldkommen usædvanligt guddommeligt indgreb. Nemlig det, at Gud besluttede at føde et menneske i en livmor, som var undfanget ved Helligånden. Det er så ubegribeligt, det er langt ud over det, vi sådan rigtig kan forstå. Og så kan man så tænke, jamen er vi ikke også i en situation på mange områder i det her liv, hvor vi møder netop den her barriere af ting, som er så uforståelige, uforklarlige. Og vi har nogle begreber, som virkelig sætter os på prøve. En af dem, det er evigheden. Altså, at vi kommer fra det uendelige, og vi er på vej imod det uendelige. Det er så ubegribeligt, fordi vi vil hele tiden i vores hjerne sige, der er noget bagved. Der er noget bagved. Der kan ikke være noget, der kan ikke være noget, som ikke er noget bagved. Men samtidig så vil vores hjerne heller ikke rigtig kunne forstå, at der er noget, der er uendeligt. Det strider imod vores begrebsevne, at der er noget, som er uendeligt. Så har du også universet. Jeg tror, mange af jer har sat og set de her på Discovery omkring universet. Og så er man uden for vores solsystem, og så opdager man, at nogle af de her meget små prikker, man havde set og opdaget på de små kikkerter, og efterhånden som de blev større og større, de her kikkerter, så man, at de prikker, det var hele solsystemer. Og du får den der fornemmelse af noget så uendeligt stort. Og du kan godt forstå, at det er uendeligt.
Der må være noget efter, når man er kommet så og så langt, så må der være noget ud over det. Men alligevel, så kan din hjerne ikke rigtig forstå og fatte, at der er ingen ende på det. Det strider imod vores begrebsevne. Og sådan er det jo med Guds rige. Og sådan var det også for de her første, som omgav Jesus i byen, og også hans egne brødre og søstre. De begreb simpelthen ikke, at det var Guds søn, de han var. At den her bror, den her tømmermandens søn, at han var Jesus, og han var Guds søn, og han var Messias, og han var kommet for at frelse verden. Og han var i besiddelse af nogle meget store kræfter til også at manifestere, at han var Guds søn. Og sådan blev han mødt, og sådan er det også, at vi kan støde ind i den her barriere. Og jeg tænkte sådan på Romerbrevet. Der står der nemlig en beskrivelse af det her, som Paulus han skriver i det første kapitel, vers 20. For der står der det her, at for hans usynlige væsen, både hans evige kraft og hans guddommelighed, har kunnet ses siden verdens skabelse og kendes på hans gerninger. Altså, der skriver Paulus det her, at der er noget, som nogen siger, når de oplever et eller andet usædvanligt, at der er mere mellem himmel og jord, end det vi forstår. Det er også sådan et begreb, som du og jeg godt kan både selv opleve og så støde ind i. Og det er nemlig, at du står der imellem det, vi ser, det, vi forstår, og så det Gud, han har gjort. Det, som rækker langt ud over. Og den vandring, som Jesus sendte sine disciple, som han kaldte de her 12 individuelle personer, disciple, som vi også læser om, var ganske almindelige mennesker, med fejl, med mangler, og med vantro, og med tvivl, og med spørgsmål. Men han siger, følg mig, og så begynder han at vandre. Og sådan er det nemlig med dig og mig, at det er første skridt på vejen, det var det også for mig, det var, at jeg begreb ikke, hvem Jesus var. Jeg kunne ikke forklare det, jeg kendte heller ikke Bibelen. Jeg var ikke på nogen måde udrustet til at forstå noget som helst, men jeg vidste inde i mit hjerte, at der lå noget her, som gik ud over mig. Jeg vidste det. Og det var så det, som bragte mig ind i den her vandring, som også disciplene de kommer på, hvor de begynder at vandre sammen med Jesus. Og på et tidspunkt, så spørger Jesus om det her i Matthæus 16, der spørger han nemlig sine disciple, hvem siger mennesker, at jeg er? Han spørger dem, og de kommer med nogle svar. Nogen siger Johannes Døberen, Elias, Jeremias og en profet. Altså, der var sådan flere bud på, hvem han var. Og så er det, at Peter han står frem og siger det her, da Jesus spørger ham, hvem siger du, jeg er? Og så siger han det her nemlig, du er Guds søn. Du er Jesus Kristus. Du er Messias. Du er den, vi har ventet på. Du er Guds søn. Og så siger Jesus til ham, det har kød og blod ikke åbenbart dig, men min far, som er i himlen. Så der følger en åbenbarelse med, når du og jeg, vi kommer til tro på Jesus. Fordi det er nødvendigt. Fordi det tilhører noget, som vi ikke begriber. Vi bliver nødt til at kunne begribe det ved tro. Og ved, at Gud han åbenbarer det for os. Og taler til os ind i vores hjerte, igennem sit ord. Jeg oplevede det i hvert fald den første tid, jeg var en kristen. Og også til stadighed har gjort hele vejen igennem. At der har været ord i Bibelen, som jeg har slået op på. Det kan I sikkert lægge genkendende til. Og så er det pludselig stået sådan helt klart for en. Det er som om, det har talt til en. Jeg har også oplevet forkyndelse, altså præsten har talt over et emne, og jeg følte, jamen det var lige til mig. Og jeg må sige, at jeg er afhængig af stadigvæk forkyndelse. Det er jeg. Jeg er afhængig af Guds ord og forkyndelse, fordi det er som om, det får mig til at hænge sammen. Når jeg begynder sådan at gå fra hinanden, så kommer forkyndelsen, Guds ord. Jesus han taler til mig, nu skal du høre her, Bent Ole. Det er sådan, jeg ser på dig. Det er det, jeg har til dig. Det er det, jeg ønsker for dig. Så der skal et under til. Og det var ufattelig svært, og det er det stadigvæk for mennesker i dag, at forstå Guds rige, fordi det er så anderledes.
Og hvis du tager sådan to eksempler, som jeg synes er så anderledes, at det næsten burde forbydes, så er det de her bespisningsunder, hvor at Jesus han udfordrer sine disciple til og ligesom føde en stor skare, der var fuldt ham ud i ørkenen. Og så siger han til sine disciple, da de konstaterer, at de er sultne, og de kan ikke nå hjem igen. Så siger han til dem, giv dem noget at spise. Og de begynder jo selvfølgelig at argumentere for, jamen vi har nogle fisk og noget brød, og der var en dreng, der havde lidt, og der var nogle andre, der havde lidt. Så det rækker jo overhovedet ikke, og vi har ikke penge til at købe det, for der er ingen sted at købe det, og så videre, og så videre. Og så er det Jesus, han siger, kom her med det, I har. Og så velsigner han det, og så begynder det at vokse. Og det, man kan godt sige, at det er sådan helt ude på overdrevet. Det er noget, som er så uforståeligt og uforklarligt. Det bryder med alt fornuft. Det, som kan udtænkes, og mange afviser det bare. Men nu var der så en hel del mennesker her, der var med til det her bespisningsunder. Jeg tror, for disciplene, der var helt tæt på, der brød det med alt, hvad de ellers havde af forståelse og begreber. De åbnede en dør ind til en verden, som var ubegrænset. Og det var det, Jesus havde som mål for den. Det var at forstå, at Guds rige er større. Fordi du er afhængig af at kunne opleve det. Og forstå det med dit hjerte. Fordi det er det, der giver dig freden, glæden. Det er det, der gør, at Gud kan komme til dig og hjælpe dig. I situationer, hvor det er nødvendigt. Så det var virkelig en vandring ud over det sædvanlige. Vi kender alle sammen bekymring. Det er jo vores trofaste følgesvend, ikke? Jo, altså det er jo vores trofaste følgesvend. Jeg har lige været sammen med missionæren Leif Susanne, som I også kender nok. De har jo været i Afrika i mange år, og snart 20 års jubilæum. Og de har stået tit og manglet, og jamen det kan da ikke lade sig gøre. Og så har Gud hjulpet dem igen og igen og igen. Og Leif han sagde, jamen er det ikke mærkeligt, at Gud har hjulpet så mange gange, og jeg kan stadigvæk bekymre mig. Jeg kan stadigvæk ligge vågen om natten og tænke, hvordan skal det dog gå? Og jeg melder mig helt på den front der. Jeg har det på samme måde. Men det er noget med, som billedet der, eller for eksempel som da Jesus, han møder sine disciple på Genesarets sø, og der han kommer gående på vandet. Det er nok et af de billeder, der er meget kendt for mange danskere også, at Jesus han gik på vandet. Det er jo også at bryde med al sund fornuft. Det er jo egentlig at gøre noget, som ikke burde være tilladt. Fordi det er så, det bryder med alt det, vi kan forstå. Og det gør os forarvet. Ligesom altså, at Jesus møder det her i sin egen hjemby. Det bliver simpelthen forarvet på ham. Det var så naivt, at det kunne de ikke forstå. Altså det generede dem. Og de kom med forklaringer på det. Bortforklaringer. Og det kunne du godt møde mennesker, som hvis udgangspunkt er at bortforklare. Fordi det modsatte, det vil være en erkendelse. Og det vil være, at man må tage stilling til, hvad er evangeliet om Guds søn? Hvad er nadveren for noget, som vi lige er blevet delt her? Hvad står det for? Så det med bekymring, det er også noget med at gå på vandet sammen med Jesus. Det er egentlig at træde ud på noget, som ikke er fysisk muligt. Det er jo ikke muligt at gå på vandet. Nu vil jeg heller ikke opfordre jer til at prøve det, fordi jeg ved ikke, om Gud kunne... Har du gået på vandet? Ja, det kan man, og det er jo sjovt at prøve. Og der er det virkelig noget ved, synes jeg. Og det, der kan vi alle være med. Men her bryder man altså med naturlov, med alt, hvad der findes. Og der går man i tillid til Gud. Og det er der, man får freden med Gud. Det er jo der, hvor vi hviler og tænker, jamen det er rigtigt nok, jeg kan bekymre mig om alt i mit eget liv og mine omstændigheder. Men jeg tror på Jesus. Jeg følger ham. Han har kaldet mig. Og nu er jeg en af hans efterfølgere, og han går den vej, og han viser mig nogle ting. Og jeg følger ham. Jeg går bagefter. Og det er jo med til at bevare mig. Altså uden det, så var jeg jo ikke her, vel?
Altså, så har jeg ikke. Jeg kan ikke finde i mit eget liv sådan noget der. Det kunne jeg heller ikke dengang, og det var nok også derfor, jeg rodede mig så ynkeligt ind i problemer helt fra dag et, da jeg begynder at leve mit liv. Jeg kan ikke finde i mig det, som skal til for ligesom at være afbalanceret og målrettet. Jeg er nysgerrig. Jeg vil gerne prøve nogle ting, som også helst det forbudte. Og det er jo der, hvor man begynder så at involvere sig i noget, som man ikke får man mister kontrollen over det. Men ved at vandre sammen med Jesus, ved at holde fast på det, jamen så oplever vi jo det, at han svarer på bøn. Og pludselig så, første gang, så tænker man, det er nok tilfældigt. Anden gang, så tænker man, det er måske alligevel også tilfældigt den her gang. Men femte og sjette og syvende og tiende og hundrede gang, så begynder man at opdage, jamen der er et mønster. Der er simpelthen et mønster, hvor Gud han hjælper. Han ønsker at være med i en. Og det var svært for de første kristne at forstå. Og hvis vi læser Johannes 3, så står der omkring Nikodemus, en skriftlært, en som kunne det gamle testamente, og som var meget dygtig og vidste, hvad hele Israels historie og hele det gamle testamente, det bestod af. Men alligevel så forstod han ikke det her, som Jesus kom med. Og Jesus han siger til ham, du må fødes på ny. Og så siger han det her, og det siger Nikodemus, det forstår jeg ikke, men Jesus siger til ham, det der er født af kød, er kød, og det der er født af ånd, er ånden. Så Jesus han ønskede ligesom at komme ind i ham, og så blive en del af ham, og så indvendigt fra i den her vandring, gør ham bevidst for, at der er altså noget, som rækker langt ud over det, som du forstår, og det, som man forstår. Jesus, han ser på dig med meget, meget stor kærlighed. Langt større kærlighed, end vi sådan rigtig, rigtig, tror jeg, nogensinde kommer til at forstå. Han har en meget, meget stærk kærlighed til dig. Og hvis vi læser i Galaterne 1, der står der omkring Paulus, der blev kaldet. Paulus, han var jo den her ortodox jøde, som tog sin tro alvorligt. Og de så de her nye disciple af Jesus, og Jesus som en trussel, decideret, imod Gud. Og han ville give sit liv for det, og han var yderliggående, og derfor begyndte han at jage de kristne. Han var selv en del af hele det her system, altså de her farisæer og de skriftkloge, som havde som mål at udrydde kristendommen. Og de her nye kristne, som var. Og han var en del af det. Og så alligevel så møder han på et tidspunkt Jesus i en åbenbarelse. At Gud han viser sig for ham midt i en rejse. Og pludselig så ser han Guds søn. Og han oplever, at det er Guds søn. Og Jesus taler til ham og spørger ham, hvorfor forfølger du mig? Og så er det, han vender fuldkommen om. Og der skriver han nemlig, at da han så vender om, så er det klart, at han var i en situation, hvor at han havde forfulgt de kristne. Og han vidste, at de kristne blev forfulgt. Så man kunne godt sige, at Paulus var i en situation, hvor han skulle spørge sig selv, det er måske godt nok, at jeg går lidt stille med dørene. Det er måske godt nok, at jeg lige sådan holder lav profil. Men det gør han ikke, fordi han siger det her, at er det nu mennesker, jeg vil have på min side, eller Gud? Eller søger jeg at være menneske til behag? Var det stadig mennesker, jeg vil være til behag, og ikke Kristi tjener? For jeg gør jer bekendt med, brødre, at det evangelie, som blev forkyndt for mig, ikke er menneskeværk, siger han. Det er ikke menneskeværk. Jeg har heller ikke modtaget en lært, eller lært det af mennesker, men ved en åbenbaring af Jesus Kristus. Altså selvom han var lært og havde vidst meget, så var han sig bevidst, at det var simpelthen noget, som var blevet åbenbart ham. I det, at han tager beslutningen og går vejen sammen med Jesus og bliver en disciple, så bliver det så stærkt for ham, at han bliver overbevist i sit hjerte om, at det er Guds søn, han har med at gøre. Og han siger det her, at
Da Gud, der havde udset mig fra moders liv og kaldte mig ved sin nådes beslutning, at åbenbare sin søn for mig, for at jeg skulle forkynde evangeliet om ham blandt hedninger, rådførte jeg mig ikke med kød og blod. Det, som er svært for os, det er, at vi rådfører os tit med kød og blod. Vi er meget påvirkelige. Hvis der er nogen, der siger noget til os, eller vi har oplevet det, og specielt os, mange oplever måske en eller anden kaotisk opvækst og barndom, og får at vide, at du er dum, eller du duer ikke til det, og så videre. Det påvirker os. Det er kød og blod, det påvirker os. Det har en eller anden effekt på os, som begrænser os, og som lukker os ind i et fængsel. Og derfor spørger vi tit kød og blod til rådes. Når Jesus kommer til os og siger, jamen du er fuldkommen, du er elsket, du er tilgivet, så siger vores kød og vores blod måske noget andet. Enten de stemmer, som vi har med, det vi har hørt om os selv, eller også vores egen indre. Og det er jo sådan, at den største dommer, vi har, det er faktisk ikke djævlen. Det er tit os selv, der er den største dommer. Det er tit der, hvor det største problem egentlig ligger. Det er jo i forhold til, at vi vurderer os selv. Vi nedvurderer os selv. Og den fare og den det fængsel, det kan du og jeg meget, meget let komme ind i og blive en del af også. Og det er ikke det Gud, han ønsker. Han ønsker, at vi skal bryde ud af det. Og så se, at jamen, han har langt vidtrækkende hjælp og ting, han ønsker at give os og velsigne os med. Og føre os ud af de omstændigheder, som vi kan være i. Jeg synes selv, jeg oplevede det i mit eget liv, efter jeg blev en kristen, at jeg følte meget sådan tydeligt, at jeg befandt mig i et fængsel, som jeg ikke sådan kunne komme ud af. Jeg havde en masse tanker, som jeg ikke kunne få til at sådan rigtig hænge sammen, og det påvirkede mig meget. Men der følte jeg sådan, at Gud talte til mig om, følg mig. Og så ved Helligånden ligesom begyndte at føre mig ud af en labyrint. Jeg følte, at jeg gik i en labyrint, og hver gang jeg forsøgte at komme ud af det her problem, så endte jeg bare i en anden del af labyrinten. Jeg kom aldrig rigtig ud af den her labyrint. Men fordi at Gud var kommet ind i mit liv, så var han begyndt at lede mig ved Helligånden og guide mig ud af den her labyrint og ud i frihed. Vi læser i de første kapitler i Bibelen omkring de første mennesker, og vi er også godt klar over, at på et tidspunkt, så de her første mennesker, de vender sig, beretningen med Adam og Eva, de vender sig fra Gud og bryder med Guds forordninger i Edens have. Det er hele det her meget stærke billede på, at de er i Guds fuldkomne fred og velsignelse, og så bryder de med Guds forordninger. Og det gør, at på et tidspunkt i 1. Mosebog, så står der om, at de skjulte sig, Adam og Eva, fordi de følte sig nøgne. Og Gud kommer i haven og kalder på dem og spørger, hvor er I? For han havde fællesskab med dem og ønskede fællesskab med dem. Og så siger de, vi gemte os, fordi vi følte os nøgne, fordi vi var nøgne. Og Gud spørger, hvem har sagt jer det? Og det er så de her konsekvenser af det her syndefald. Men det, der sker, det er, at de følte sig nøgen. Og jeg ved ikke, om du ikke har oplevet det, du føler dig nøgen en gang imellem. Over for Gud. Du tænker, jamen altså, jeg er da kikset så fuldt og helt. Der er da de og de ting i mit liv, som jeg absolut godt kunne have haft mere styr på. Men jeg lykkes bare ikke. Der er nogle områder, som hvor jeg bare kikser, jeg skælder mine børn ud, jeg klarer dem ikke, eller jeg dummede mig der i den handel, jeg kom bagefter. Altså, der er sådan rigtig, rigtig mange ting, som du og jeg, vi kan sådan kikse i. Men vi skal bare forstå, at Gud forandrer sig jo ikke. Gud forandrer sig ikke. Gud er uforanderlig. Og i den her beretning, hvor at Gud han leder efter Adam og Eva,
og de føler sig nøgne, der var det i deres hjerte, i deres liv, problemet lå. Det var ikke, Gud havde jo ikke forandret sig. Han elskede dem stadigvæk. Og vi kender så hele evangeliet, det er jo, at fra den dag af begyndte Gud at forberede frelsen. Og i allerede på det her tidspunkt, der var tankerne om, at Jesus skulle sendes til verden, for at frelse verden, for enhver, som tror på ham, ikke skulle fortabes, men have det her evige liv, og at det offer, som han bragte, det skulle fjerne hele det fald, som de her mennesker, de første, de to, initiativ til, og som senere fik konsekvenser for både dit og mit liv. Det er ingen tvivl om. Men Gud forandrer sig jo ikke. Og det er det, der er meget vigtigt, og det er også det, der er mit budskab her i dag. Det er, at uanset om du har en fornemmelse af, at du står der, og der er nogle omstændigheder, og der er nogle ting, som godt kunne have været anderledes, eller kommer til at stå i sådan en situation, for det gør du temmelig sikkert. Vi oplever det indimellem i ens liv, man har sin nedture, så er det vigtigt at holde fast på den her sandhed, at Gud er uforanderlig. Og Gud er ud over det, du og jeg kan præstere. Han har været fuldt ud klar over, at vi ikke var i stand til, i egen kraft eller egen styrke, at kunne nå den guddommelige frelse, som Gud havde tænkt for dig og mig. Vi kunne simpelthen ikke åbne den dør. Og det var jo altså farisæerne, de skriftkloges største problem at forstå. De troede, at loven, hvis bare man holdt den lov og var god nok, så blev man også frelst og accepteret af Gud. Men Jesus kom og sagde, jeg er ikke kommet for at fjerne loven, jeg vil bare skærpe den fuldt og helt. Han skærpede den så meget, at enhver, som ville forsøge at overholde loven, ville støde ind i den sandhed, at vedkommende var ikke i stand til at fuldføre eller overvinde. Det var han helt klar over. Og derfor er vi i den situation igen og igen. Og det er meget vigtigt, at vi kommer sådan helt ind til den kerne her. For ellers så er vi ikke frigjorte kristne. Så er vi tværtimod, så lever vi under fordømmelse. Mere end de gør folk, som ikke kommer i kirken. Fordi vi ved, hvad sandheden er. Og vi ser også det fuldkomne, rene, hellige. Og samtidig så kan vi opleve os selv så langt fra det, at det begynder at blive så stor en afstand, det begynder at blive usundt. Hvis ikke vi forstår, at Gud han elsker os, og det grundlæggende det er, at han har betalt den fulde pris. Han har taget hånd om os. Han er ikke bange for os. Han ved godt, hvad han gik ind til. Det er i hvert fald mit vidnesbyrd. Det er, at han vidste godt, hvad han gik ind til, da han kaldte mig. Det gjorde han. Det er i hvert fald helt sikkert mit vidnesbyrd, at han har været der hver gang, at jeg har følt, nu er det alligevel gået for vidt. Specielt de første år, jeg kom på Bethesda, jeg havde det virkelig svært med, at skulle til at leve som en kristen. Et andet liv. Og jeg havde også mine nedture. Men Gud, han var der hver gang. Og bragte mig tilbage. Også i forbindelse med tjeneste. Jeg har oplevet, jeg var jo på Bethesda, og var leder på en af afdelingerne. Det var meget svært, og jeg var meget ung. Men jeg har oplevet virkelig guddommelige mirakler, vil jeg sige. For eksempel en gang, hvor jeg sagde til mig selv, nu vil jeg ikke længere, fordi der var så mange problemer på stedet. Så nu kører jeg ud til et andet center, der hedder Bethesda, og siger til Niels og Hansa, som stod for det, jeg vil ikke længere, jeg stopper nu, I kan godt finde en anden. Og jeg satte mig i bilen, og jeg ville køre derud. På vej derud, der følte jeg, og så kan man forklare det, hvordan man vil, at der sad engle i bilen. Det var så mættet af Guds kraft i det rum, i den bil, at jeg kom aldrig derud. Jeg vendte om og tog hjem, fordi Gud han kom simpelthen til mig i min magtesløshed, og sagde han, jeg har besluttet at føre dig igennem. Jeg har simpelthen så meget kærlighed til dig. Og det er det, han vil dig. Han vil dig simpelthen. Han skifter dig ikke ud. Og det var så svært for de her første kristne. Hvis vi tager de store profeter, Moses og Jeremias, de var alle sammen fyldt med ord om, jamen jeg kan ikke, jeg er for ung, jeg kan ikke tale. Og Gud, han fortsatte med dem. Han holdt fast på dem. Han kasserede dem ikke. Han sagde ikke, jamen,
så skifter vi dig da bare ud med en anden. Fordi så finder vi da bare en, der er bedre. Og jeg synes også udvælgelsen, som vi var inde på med disciplene. Hvis du læser om disciplene, så kunne han godt have fundet nogen, der var lidt mere stabil. Kunne han ikke? Det synes man. Og sådan set udefra, så var de faktisk meget store dårlige vidnesbyr. Man kunne sige, Jesus, du skulle have haft nogen sådan, at man virkelig troede på dig, Jesus. For når du er sådan nogen med der, så må det jo være rigtigt. Det gjorde han ikke. Det var ikke det. Han tog simpelthen ud af de her halvgrove fiskere og toldere. Og så skabte han Guds rige i dem. Det er helt sindssygt. Det er det altså. Så Gud, han rækker langt ud over det, vi forstår. Og det er det, der er så svært i vores vandring. Det er den der forståelse af, at Gud er større. Det er lidt svært. Og det følger en hver dag. Men det er der freden, den ligger. Det er der, hvor at du og jeg, vi virkelig begynder at føle, yes, mand. Hvor er det skønt at være en kristen. Og hvor er det vildt. Det kan godt være, der er nogle ting, jeg ikke rigtig forstår, men jeg føler mig ikke naiv og dum. Jeg synes, det er svært at tro på, at det her, alt det, som omgiver os, det er ren tilfældighed. Det synes jeg kræver større tro. Det synes jeg altså. Så jeg har det godt med det. Og jeg føler dybt i mit hjerte, det her, det er det, jeg vil holde fast på også resten af mit liv. Det er helt sikkert, fordi jeg har ikke fundet noget, som jeg føler, kunne give mig den dimension af vished. Og så også samtidig, når jeg læser om Jesus og Bibelen, så føler jeg, at det er sundt og godt, og det er noget, som vil en noget godt. Og jeg har 4 børn, jeg er i hvert fald interesseret i, at det, som jeg giver videre til dem, det er noget sundt, og det er noget godt, og det er noget, der kan bygge dem op. Det er noget værdifuldt, og det har jeg ingen problemer med, at give videre til dem. Så jeg har været virkelig glad for lige at komme over, sådan lige møde jer, for jeg har jo hørt lidt om kirken her, og alle sammen, så... Så Gud, han skal rigtig velsigne jer. Simpelthen.